Like. Kind of yeah. Husk at tage de der, der kan løbe hurtigt. Men guys, vi kan ikke mærke til den, når der ikke kommer ind i banen, ikke? Men guys, I er nødt til at tage de adrenaline pills. Guys, eller guys, adrenaline guys. Shot. Guys, hør, når der er en af jer, der trykker på knappen, så døren åbner, så står stille. Så står stille, fordi så ser det der playback, tror jeg, det hedder. Jamen, det går vi ikke nu. Ser, nej, vi ser det ikke, vi ser det ikke. Jo, jo. Okay, nu står vi stille. Okay, nu står stille. Okay, alle sammen står stille, alle sammen står stille. Okay. Vi får den ikke. Nå, det er godt. Det gør jeg før, hvor det her var jeg. Kan vi skyde? Jeg kan ikke skyde. Det kommer nogle gange, tror jeg. Oh, fuck, man. Det ikke kommer. Kom så, guys, så skal vi altså ikke miste. Han er lær! Hvor er de dækkende kammer? Jeg har allerede skudt dem. Nå, det er sundt. Hvor er kommet frem og tilbage? Nå, nej, med det der. Nu dør jeg snart. Hammer, du skal gå herude, hvor du bedre hurtigt kan se, om der er nogen. Hvorhen? Ja, det yderste sted på banen. Nej, fordi så er det, de kommer fra hjørnerne af. Nej, men du kan høre dem. Yeah. Og du holder øje, jo, ikke? What? Er de allerede hurtigt nu? Nej. Nej. Jeg synes, det går hurtigt, der er med. Der er med! Det er dumt, det er James Bond. Dækning har hun. Oh fuck, man. Oh fuck, altså. Nu kommer de hurtigt, fuck. Okay, nu tager jeg lige med liv her. Det var fedt. Vil det være pistoler egentlig bedre, der? Ja, det er faktisk rigtig nok. Jeg tager pistoler. Bagvæs. Ej, jeg nåede det ikke. Oh fuck, man. Hvordan fanden kan jeg blive ramt her? Okay, jeg tager lige her i stedet for. Han er der igen? Ej, goddamn. Nej, det kan jeg kan ikke være her. Nu er jeg lige måske at kigge. Gugi hohoshi. Han er der. Åh, han er. Jeg har set ham. Oh fuck, kan du op med det der? Nej, hvorfor kommer han tilbage? Lort, klinger mig. Tak. Der. Fuck, kan det reagere så hurtigt, man? Jeg kan godt lide, at Ellis han jagter den. Men altså, det er han ikke, det er han jagter bare mig. Jeg er stadigvæk nødt til at finde de der adrenaline shot, jeg havde før. Hvor er det henne? Jeg har en. Nå, det er dig, der tog den så, eller hvad? Ja. Åh. Tror jeg. Der! Åh ja. Forskyld dig, Amber. Væk. Og det kommer også tilbage igen. Nå, ja, det er rigtigt. Fuck. Når døren åbner, så... Oh, fuck, man. Så kommer den tilbage. What the fuck, man? Hjælper du, Chris? Tommy, hjælper du, Tommy? Jeg kan godt nok kravle hurtigt, men kan. Jo, han, der. Okay, vent. Christian, kom herind. Jeg kravler hurtigere end den... You go, man. Fuck, så synes jeg, de er ved at dø. Shit. Hvor er den henne? Fuck dig, Nick. Åh, bliv. Awesome, ja. Oh fuck, hvad er det der? Hvor er han henne? Hvor er han henne? Jeg fik ham lige. Jeg kan godt lide, at han står stille, den bitch. Oh fuck. Åh, der lagger det lidt der. Awesome. Oh, fuck, jeg vil dø snart. Åh, shit. Sådan der. Det ryster nu. Men det betyder nok, det går hurtigere nu. Det løber hurtigere nu, jeg skal passe på. Fuck, man, jeg mistede over halvdelen af mit liv, og den er på easy, man. Åh, den er der! Okay, jeg går nu. Væk. Åh, fuck, det går hurtigt, man. Nej, jeg nåede det ikke. Er du fuldstændig hjørne i røven? Det er han. Nej. Åh, jeg fik ham, ja. Fuck. Okay, det er der. Han er om bag jer. Hvor? Jeg er lige nødt til at hjælpe ned. Han er der. Oh shit. Ah, fuck. Det var lidt døde. Åh, nej. Sådan er det. Okay, jeg har et liv tilbage, guys. Jeg er nødt til at give mig selv, fordi jeg fucking er død. Jeg har et liv. Ej, man. Nu røg jeg. Oh, fuck. Er I nede? Jeg er nede. Okay, fuck. Jeg kommer nu. Oh, fuck. Jeg håber ikke, han kommer. Han er der. Jeg fik ham lige der. Awesome. Fuck. Ved du hvad, jeg er fucking ligeglad. Hjælp dig. Han er død. Åh, jeg dræbte ham. Nice, thank you. Åh, okay. Nice. Okay, jeg skal fucking have piller og shit og alt sådan noget. Hvor har jeg adrenalin? Hvor er jeres adrenalin? Guys, har I ikke den adrenalin? Jeg vil næsten se på den her adrenalin et eller andet sted.
Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er kun piller. Okay, nu. No. Men jeg havde en adrenalin et eller andet sted. Fordi den er rigtig god at bruge, nemlig. Nej, den er der, guys. Hvor er der en lige bag? Hvor? Oh, nej, der kommer en, pas på. Der kommer en der, lige der. Lige den vej, hvor jeg kigger. Pas på, Tommy, om bag dig. Ja, lige der, hvor jeg kigger. Okay. Det er der, for jeg siger, pas på. Guys, de ned af... Figuren ned, siger jeg. Okay, jeg skal lige se. Men der kommer nogen her. Der kommer en der. Der kommer der en her, der går der, yes. Fuck, hvorfor en vej skal vi tage for ikke at blive ramt? What the fuck? Jamen, det er det, der sørger. Jamen, det er det, der sværre. Åh, for helvede. Det kommer den vej, det havde jeg ikke set, den der. Hey, har I brug for piller? Jeg har piller. Nå, men jeg har... Nogle gange kan de gå frem og tilbage. Jeg spørger mig det. Ja, det gør de også. Jeg ved ikke, om vi skal herfra. Åh, what the fuck, man? Shit, man. Så kommer den lige pludselig. Guys, jeg har piller, hvis de kommer over til mig i stedet for. Men der kommer der ikke nogen. Kom over til mig. Der er der ikke nogen. Guys, den her over. Awesome. Shit, der kommer en der, fuck. Der kommer en. Shit, ja. Okay, jeg har set, han er hos mig, Han kigger på mig nu. Han er henne over, der. Bag, nej, ikke der, bag. Jeg skal se, om der kommer. Fuck, pas på ham. Nå, jeg er død. Hvorfor mister jeg fuldt, hvad sker der? Det er fordi, hvor tror du, man? Jamen, det står bare stille på mig, what the fuck? Nej, shit! Hvad er snart med ham? Hvor er det, jeg der kommer også en der. Hvorfor vej skal vi tage på ikke at blive ramt? Hvad? Men jeg ved ikke, hvorfor vej man skal tage for ikke at blive ramt. Ja, men man ved det ikke, hvor det står. Ja, det kommer alle vejene fra, nemlig. Ja, det er der. Jeg kigger op i luften, hvor fanden er han? Sådan der. Åh, shit, jeg fylder. Han er herovre, han er herovre. Åh, læg. Herovre. Der er you, German. Awesome. Han er der. Awesome. Move it. Nede siger der, Tom. Pas på. Ja, bare pas på. Jeg kigger. Awesome. Der kommer ind. Tror jeg. Der kommer en der! Jo, der kommer en fra siden af! Nej! Jeg kan ikke løbe! Kill them all! Okay, der er ikke nogen her, det er fint nok. Kommer ladies, lige vinde jeg til. Kom, kommer ladies. Jo, men butterfly, sugar baby. Titties. Jeg går, står bare her i stedet for. Ja, jeg har fået to af det, jeg er bare lige her. Hvordan skyder vi? What the fuck? Jeg kan bare skyde med ansigtet. Nå, men jeg skal ikke skyde med øjnene. Øjne. Nej, bare skyde på. Jeg gør lige det her, hvor vi stopper der sådan en sexer, man. Jeg kan ikke sige en skid, om der kommer nogen, man. Bare hold øje med, der kommer nogen. Jamen, det kan jeg ikke, når de der store er. Jeg holder øje med dem, der kommer nemlig ikke nogen. Jeg holder øje, der kommer nemlig ikke nogen. Det er derfor, vi er her. Jeg er her. Vi mangler en. Hvor er det? Hvor er det? Vi mangler en, guys. Vi mangler en. Kun én. Ja, okay. Sådan der. Okay, hvad skal der nu? Yes. Nu er man nødt til at tage piller. Sådan der. Okay, hvad skal nu? Åh, der kommer en der. Åh, shit. Ja. Der tror jeg, man skal skyde ham i øjnene. Ja, her skal man. Når den er større, så skal man. Pas på, der kommer sikkert en. Shit. Ja, det er noget lige. Tak for det vejret. Fuck. Han har røde øjne, guys. Åh, shit. Åh, kommer ind. Fuck, åh, shit. Nej. Åh, shit. Man. Vi fik ham. Så hans øje. De var helt røde. Så i hans øjne. Oh yeah! Fuck, nu er de helt røde, man. Nu skal vi se, om der kommer. Nu er de ikke røde. Det er fordi, jamen, der skal... Og jeg har kun et liv tilbage, guys. Åh, shit, det siger jeg piller. Nej, så er der bare nede. Du er ikke, så du ved, jo. Åh, shit, nej. Fuck, det var heldigt, det der. Holy shit. Det sagde ikke. Er der okay. Flere piller? Det ved jeg ikke. Nej, ja, der er piller her. Åh, fuck. Fuck, jeg tror, jeg er 20 nu. Er der piller stadig piller? Der var stadig piller her, hvor jeg er.
Åh oh, nej, han har rød hånd igen, guys. Han beskytter det, eller hvad? Ja. Yeah. Men jeg kan ikke lige se nogle piller i hvert fald, guys. Der var piller, hvor jeg var. Nå. Ved hjørnet. Du skal huske at tjekke hjørnet. Jamen, det gør jeg også. Jeg ser vist ikke lige til navn. Fuck! Nej, nu dør jeg, nej. Oh my god, lige blive tilbage, guys. Jeg kan ikke gøre noget. Pillerne. Hen ved Christian. Christians hjørne, ja, hvor jeg går. Jamen, jeg er lige nødt til at... Han er rød hånd, Jeg giver dig piller. Han er syv af dag. Jeg giver dig piller. Bare rolig, jeg har et liv tilbage, så... Eller ikke. Jamen, det er bare roligt, mand. Du skal fandme til pillerne, altså lige nu. Tag det andet øje, Tag det der, hvor der rødt og hvidt. Tag det. Sådan der. Sådan der. Hvad er det? Tror du, du klarer den? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, vi nok med at sætte igen på os mere. Almost there. Hvor fanden er vi henne nu? Nå, jeg sagde almost there. Hørte du ikke det? Hvad skal her? Hey, hvad sker der? Oh fuck. No, hvad sker? Hvem er du? No, what's been? Nå, det er Steph Arnold. Skal vi efter blodet? Hey, prøv at se. Vi kan skubbe den. Hey, vil du ikke med os? He's sick. Oh yeah. Nå, hvor er det? Hvad for en vej skal vi nu? This is some grim shit we got ourselves into. This is some grim shit, because... Hey, hvad er det? Er det nu? Ja, det er nu. Skal vi derinde? Nå. Det er der, vi kom fra, tror jeg. Eller skal vi op i loftet? Ej, det er slut. Nå, det er lige... Det, hey, ven. Det er jo sådan en ting fra sovefilmen. Den der ligger der. Ah, ja. Hvad for en? Jamen, det er jo her. Nå, jeg dør snart. Oh, yeah. Hvad er det? Nå, den der sår. Nå, ja. Hvor skal vi hen af? What the fuck? Har vi vundet, eller? Nå, jeg troede lige, hvis man slukker lyset, så lyser deres øjne. De der øjne. Hvor skal vi hen? Ja. Okay, nu går jeg imod alle hjørnerne. Måske skal vi vælte alle de der... ting. Ja, det vil jeg gøre. Der er noget her. Ja, der er en dør her. Lol, der er en dør, man kan gå ind af. Nice. Jeg kan ikke komme forbi. Hvad sker der? Farvel. Nå, vent! Vent! Nå, der, okay. Vi går. Ja. Damn, they messed me up. Nå, du er ikke her. Nå, det er det. Så I den? Så hvad? Nej, jeg så det ikke. Hvad så du? God fucking damn it. Jeg så bare, at elevatoren lukkede. Hvad var det? Break, jeg så, der var en eller anden ting, der... Hvad er det, ja? ...frem. Til at minde om den, ikke? Ikke... Lord. Nå, det der monster, der var derude. Jeg så det ikke. Lol, to be continued. Lol. Så kommer der mere omvært, eller hvad? Awesome. Alle guys, ham her, der har lavet den, ham skal vi altid lige holde øje med, hvis jeg... Hvorfor? Det står to be continued, i hvert fald. Jamen, det kan være, at han laver flere. Måske. Det gør fedt, oh, yeah. Altså, det var en meget fed bane. Ja, yeah, holy shit. Man har jo waterbane, man. For en bøsse. Jamen, det er en sovebane. Det er en rigtig fed sovebane, nøj. Hvorfor siger du sovebane? Det er fordi, det er en sovebane, ja, ikke? Nå, du skal sove, eller hvad? S-A-W-bane. Ja, ikke? Oh, yeah. Vi er Claus og Savol. Klokken også. Awesome. Mm. GG. Jo, det. Sådan der. Lad os tage det. Mm-hmm. Okay.